Du kan enhver tid tjekke, om du har lavet knuderne korrekt, ved at se, om de kan trækkes på snoren. Det kan enten gøres ved at trække denne her, eller tråden på venstre hånd, som gerne skulle kunne hive overkøbsnålen til sig. Det ved jeg ikke, om jeg er særlig synlig, men nu prøver jeg igen. Jeg trækker i denne her, eller denne her. Hvis jeg kan det, har jeg lavet knuderne korrekt.